øjestil. Sigrid? Kan du finde mig den her bog? Der findes kun ét eksemplar. Seconds later. Jamen, Sigrid, jeg har fundet en Finn Holm. Prøv at se her. Her er en masse om blomster, og hvordan de er. Sigrid, jeg har fundet en Finn Holm. Sigrid, det er fint. Er du sikker på, at du kan have den her?